Du skal nu ud på en lille drømmerejse. En rejse ind i sindet. En rejse helt ind i dit sind. Når den lille drømmerejse er forbi, vil du høre mig sige loyale kunder. Loyale kunder. Og du vil være parat til en dialog med salg og fokus om, hvordan vi sammen kan forbedre dine salgsresultater. Sørg for, at du sidder behageligt i en stol med mennesker, du godt kan lide, og fødderne let adskilt. Så er du klar til den lille drømmerejse. Du står i en butik. Bag ved en disk. Det er en dejlig arbejdsdag, som du har glædet dig til hele morgenen. Butikken er fin, fyldt med bredt sortiment og gode tilbud. Du er helt alene, og du har det skønt med duftende nye varer. Pludselig går døren op. En kunde kommer ind. Nu bliver du bange. Han kigger sig omkring og ser søgende ud. I hånden har han sin pung. Bemærk kontaktfladen imellem dine øjne og kundens pung. Fra disken til kundeområdet er der en sti. Det er en farlig sti, men du går ud af stien og møder kunden. Du gør som forventeligt. Du tilbyder ham hjælp til sin købsbeslutning. Nu bliver du bange, men vi skal længere ind. Du kan se, at kunden er i vildrede. Han skal have hjælp til sit behov. Du spørger ind med gode spørgsmål og fornemmer et smil hos kunden. Bemærk kontaktfladen imellem din viden og en mulig tilfreds kunde. Det er en forholdsvis speciel løsning, der dækker hans behov. Du oplever, at han rykker tættere på for at røre den. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind til kundens behov. Du viser ham jeres brede udvalg af tilbehør og komplementærvarer, og her ser du total glæde i kundens øjne. Du lytter til hans købssignaler og slår til som en slange, da du spørger efter ordren. Nu bliver du bange! Bemærk kontaktfladen imellem mulig afvisning og din chefs forventning. Men så er du i kontrol. Kunden kan lide, hvad han ser i din butik. Han accepterer, og handlen er i hus. Bemærk kontaktfladen imellem kundens dankort og jeres forretningsmodel. Efter betaling går kunden mod udgangen, vender sig om, stirrer på dig. Hans øjne er onde. Nu bliver du bange. Men kunden vinker, siger farvel og tak for en god oplevelse og på gensyn. Bemærk kontaktfladen imellem kundetilfredshed og stolthed som sælger. Loyale kunder. Loyale kunder. Den lille drømmerejse er forbi, og du er nu parat til en dialog med salg og fokus om, hvordan vi sammen kan forbedre dine salgsresultater. Jeg ønsker dig en travl arbejdsdag og på genhør.